kære mor. Tillykke med de 60 år. Tillykke med dit dejlige, vindende væsen. Tak fordi du er den, du er. Jeg sætter meget stor pris på dig. Det, som jeg har bidt allermest mærke til det sidste års tid med dig, eller det, som jeg har sat allermest pris på, det er, at du har været et kæmpe trosforbillede for mig. Med din tillid til Gud og at han nok skal sørge for dig. Det har været helt fantastisk vidensbyrd for mig, så tak for det. Du er kærlig, mor, for de mennesker, du er blandt, men specielt for os dine børn og dine børnebørn og dine svigerbørn. Tak for det. Du er lyttende og forstående, også selvom du måske ikke helt forstår det elevatorsind, jeg har, men tak fordi du prøver alligevel. Du er smilende, og du er glad. Du er gæstfri, og du er social. Du er altid booket op med aktiviteter og folk, som gør dig glad. Du er lige til, og der er ikke en masse dækkedar med dig. Hallo mormor, jeg er glad i dig. Mormor, du skal shopping med familjen. Glad i dig. Gratulerer med 60-årsdagen. Jeg er kjempeglad i dag. Gratulerer med 60-årsdagen. Nå skal jeg ta is og kose meg med film. Så til lykke med din 3-års fødselsdag, svigermor. Vi kommer om lidt. Ja, tillykke med fødselsdagen. Tak fordi at du har lavet mig. Den har jeg brugt før. Det var rimelig sejt. Rimelig godt gået, ikke? Og så vil jeg sige, at jeg elsker dig. Sige, at det er vildt, at du stråler sådan. Du har en evne til at sprede glæde omkring dig. Du har altid smil på læben. Selvom at du formår at blive trist og sur og ked af det, så er du hurtigt op på hesten igen. Og det er en stor ting. Tak for din evige, vi når det nok. Og hvis ikke vi gør, så når vi det nok alligevel. Vi synes, du er den sejeste mor, og vi elsker dig meget. Hej. Du er dig, og du er. Du er dig, og du er. Du er dig, og du er. Ja, du passer perfekt i Guds plan. Hej mamma. Jeg elsker dig, og det her, det er fra mig og hele mit kor. Privat lige til dig. 1, 2, 3. Today's a new day. There is no sunshine. Nothing but clouds, and it's dark in my heart, and it feels like a cold night. Today's a new day. Where are my blue skies? Where is the love and the joy that you promised me? Tell me it's alright. Hej søde mor. Tillykke med 60 år. Det var rigtig, rigtig godt gået. Man skulle ikke tro, at du var et år mere end 40, men det var vi også enige om i går, at du var lige så frisk, som du var 40. Mor, du har en helt utrolig evne til at vise omsorg og omtanke og kærlighed, uden at blande dig i ting, du ikke har noget af. Det er en ufattelig god evne, som jeg skulle ønske, at jeg har arvet efter det, men det har jeg desværre ikke. Du har en kærlighed og en udstråling, som gør os andre glade, og det smitter. Din omsorg for os viser du igennem alt det praktiske, du hjælper os med, og igennem din kærlighed og din smil og din omtanke. Du har kontakt med dig selv, og du er afhængig af Gud. Og jeg beundrer dig for den måde, som du formår at komme videre på i dit liv efter fars død. Det er dejligt at vide, at du har det godt. Jeg kan godt tænke mig at give dig et vers fra Bibelen, og det er det samme vers, som far gav Gerhard og jeg til vores bryllup. Det er fra salme 139, skøn salme, men jeg vil tage vers 9 og vers 10. Der står: låner jeg morgenrødens vinger og slår mig ned, hvor havet ender, så leder din hånd mig også der. Din højre holder mig fast. Du forsøgte ikke selv at komme derud, hvor havet ender,
men blev pludselig sat der i forbindelse med fars død. Og der hvilede du i, at Gud også var der. Det er et forbillede for mig. Det er et forbillede, at du har sådan en tillid og tro til Gud. Du formår med hele dit hjerte at lægge dit liv og din situation frem for ham og hvile i det. Må du have et lyst sind. Tak Gud for det. Hej mormor. Hej. Tillykke fødselsdagen mormor. Vi er med fjollerede. Tillykke med fødselsdagen, mormor. Ikke også? Ja. Det skal ikke være nogen hemmelighed, at det sidste år ikke altid har været nemt for dig. Men du skal vide, mor, at det var så vigtigt for mig, og jeg er så glad for, at jeg var der, da du fik opkaldet om far. Må Gud velsigne dig i dit liv fremadrettet. Må han være nær dig, som han hele tiden har været, men må du få lov at følge ham i dit liv. Tak for den du er. Tak fordi at jeg får lov til at mærke din kærlighed. Tak fordi at jeg kan få lov at tale med dig. Tak fordi du er lyttende. Tak fordi at du bare er dejlig. Mor, du har været en enorm vidensbyrd med din tro og din tillid til Gud. Du er aldrig i tvivl om, at han ved, hvad som er bedst for dig. Det er et enormt vidensbyrd. Og jeg har plejet at prale til mine venner og bekendte om, at du blev et nyt menneske for en 6-7 år siden. Det var helt tydeligt, at der skete noget med dig. Og det er et enormt vidensbyrd, som jeg ønsker virkelig at tale om dig. Tillykke med fødselsdagen. Nu er det meningen, at jeg skal sige et eller andet om dig, mor, og det er jo sådan set meget nemt, for der er rigtig mange ting at sige, altså rigtig mange gode ting at sige. Og en af de ting, som jeg godt kunne tænke mig at fremhæve, det er, at du er bare mega tålmodig. Det har det i hvert fald været med mig. Jeg har ikke altid været lige nemt som ung teenager, og sikkert heller ikke som senere hen i livet, men du har været rigtig god til at tage dig roligt med mig, og det har jeg bare haft rigtig meget brug for, så tusind tak for det. Lisa, tillykke med fødselsdagen. Vi bor langt væk. Vi savner dig i hverdagen. Jeg skal ønske, at du var nærmere. Men når vi kommer hjem, så er jeg aldrig i tvivl om, at sekundet der er velkommen. Jeg elsker dig højt, mor. Virkelig, virkelig højt. Og håber hele mit hjerte, at du lever til du er 100. Tillykke med fødselsdagen. Mor, en anden ting, der jeg siger om dig, det er, at du har et kæmpe hjerte, som er fyldt med kærlighed. Og det er så tydeligt, at det er fyldt med kærlighed for din familie, for din far, for din svigerinder, for din svoger, for dine børnebørn, og du har om nogen et moderligt hjerte fyldt med kærlighed for dine børn. Og det tror jeg godt, jeg kan sige på vegne af alle mine søskende, og der især for mig selv, at det har vi altid kunnet mærke, og det er bare skønt. Det er skønt at vide sig elsket, og det har du om nogen formået at vise os. Så tusind tak, mor, og du skal bare vide, at vi elsker dig. Mor, når jeg bliver 60, så vil jeg gerne være ligesom dig, for du er fantastisk, og jeg elsker dig.
hjerteligt tillykke med dagen.